Og så sammen, og velkommen til den her video. Ja, jeg står så udenfor i dag. Ikke spørg mig, hvorfor, jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg tænkte bare lige, at jeg skulle have nogle nye omgivelser. Så jeg stillede mig på min terrasse. Der var snevejr og lidt koldt, så det. Og så har jeg taget en mikrofon med herud, så det er sådan rigtig talkshow-agtigt. Og så har jeg fået et nyt kamera. Jeg håber, at kvaliteten bliver lidt bedre nu, så det er jo også godt. I har stillet mig en masse spørgsmål, som jeg vil tage kig på nu til et slags Q&A. Jeg ved godt, jeg har sagt det der med uoriginal YouTube og sådan noget, men hør. Hvad nu, hvis det er mig, der opfandt det her Q&A, så er det jo sådan teknisk set ikke uoriginalt. Så nu kan jeg lige læse de her spørgsmål op og svare på dem. Det første spørgsmål, det er, om jeg kan lide pølse på pizza. Ja, det tror jeg, det gør, det kan. Hvornår har du fødselsdag? Og det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg har fødselsdag i oktober. Jeg har fødselsdag den 27. oktober. Ja. Hold da kæft, vi må lige være smidt der. Yndlings julegave. Det ved jeg faktisk ikke helt. Måske mit webcam, tror jeg faktisk, det er. Jeg er rigtig glad for det, at jeg kan få lov til at filme nogle gamevideoer. Følg by the way lige min gamingkanal. Jakob Birkelund Gaming. Det vil betyde meget for dig. Jamen, så luk. Yndlingsperson. Ved jeg ikke. Hvilket bælte har du i taekwondo? Jeg har sort bælte i taekwondo. Anden pum. Det vil sige sort bælte med to streger. Det er anden pum. Anden to. Jeg ved, ja. Alder. Jeg er 14 år gammel. Hvilket kamera bruger du? Jeg har brugt et Canon EOS 700D før. Nu har jeg lige fået et Sony A68, eller Alpha 68. Meget bedre, så jeg håber, at kvaliteten bliver lidt bedre. Autofokus, det er ikke sådan helt. Tror du, du bliver famous? Hør lige her. Jeg er allerede famous, okay? Jeg er klar, hvor mange følger jeg har. Jeg er allerede famous. Hvad vil du arbejde som, når du bliver ældre? Altså, YouTube, det er jo sådan et fedt arbejde at have, tænker jeg da, for dem, der har det. Så det er jo ikke udelukkende, men det kræver så bare lige, at jeg får nogle følger, okay? Så subscribe. Jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg har ikke rigtig tænkt over det. Jeg ved det ikke. Dit værelse. Mit værelse. Får I lov til at se i en anden video. Jeg kommer til at lave en mit setup 2021, hvor jeg viser hele mit værelse rundt, i stedet for bare mit setup. Så det får I lov til at se i en anden video. Hvad var den sidste ting, du købte? Den sidste ting, jeg købte, det var nok den her. Altså ikke mikrofon, men den her. Til at putte på. Som er sådan en skumting, som der gør den bedre, tror jeg. Hvad er dit ultimative mål med YouTube? Det er jo selvfølgelig der at blive stor og underholde folk og sådan noget. Få mange følgere, blive mega rig og leve livet på Hawaii. Det kunne da være fedt nok, men det tror jeg nu ikke lige sker. Mit mål er bare at have det sjovt. Jeg elsker at lave YouTube. Jeg synes, det er hyggeligt at filme og redigere det der. Er din søster single? Nu kommer det endelig ud. Jeg er jo klar, hvor mange visninger den der video har fået, hvor hun var med i, og mange likes. Det er jo sgu da helt vildt. Jeg tror, det er en af mine mest likede videoer nogensinde. Nej, det ved jeg ikke. Det må du vel selv spørge hende om. Ej, jo, det ved jeg sgu ikke. Men det er da godt clickbait at putte det på overskriften af din søsters single. Den, hvor hun var med, den fik mange visninger, så den her, den får fandme også mange visninger, så. Og det sidste spørgsmål, det er, hvilken af dine YouTube-videoer kan du bedst lide selv? Det er faktisk også spørgsmål. Jeg synes, mine seneste videoer, dem har jeg gjort meget ud af i forhold til mine første videoer, i forhold til redigering og sådan noget. De må nok være nogle af mine nyere videoer. Jeg ved det faktisk ikke helt lige nu, men der er nogle, jeg er meget glad for. Jeg kan ikke lige sætte fingre på én, men jeg kan godt lide de fleste. Ellers så havde jeg jo ikke lavet dem vel. Altså, så nu er jeg okay. Lige nu er der sne her sten. Hvis I så ikke lige kunne se det. Jeg føler bare, at den her video, den har været fuldstændig ligegyldig. Men det var lige en hurtig Q&A for lige at følge op på, hvad sker der egentlig i mit liv? I kunne stemme om spørgsmål. Jeg har fået en hel masse spørgsmål, som jeg har taget med. Og nogle, jeg ikke har taget med, fordi der er godt nok mange. Og så vil jeg også lige sige, at shit, hvor har jeg godt nok vokset her for tiden. I visninger, i likes og i subs. Tusind tak, fordi I følger med derude. Det betyder sindssygt meget for mig. Og en masse søde beskeder, jeg har fået. Det betyder rigtig meget for mig, at I vil følge med derude. Og jeg kan sige så meget, at når jeg får 300 subscribers, hvis jeg gør, så kommer der en vild sub special. Jeg er selvfølgelig ikke lige planlagt endnu, men det regner der med. Jeg måske hopper ud fra Storebæltsbroen eller sådan noget, jeg ved ikke. Nu tror jeg, går ind for, at jeg bliver til en istap. Ellers har jeg ikke så meget at sige andet. Vi ses næste video. Adios.